Venner, klokken er 05:48, og vi skal lave nogle friskbagte bagels. Let's get it! Hver morgen starter præcis på samme måde for os. Vi skal have bagt dagens bagels, og så skal vi have gjort morgendagens batch klar. Vi bruger 2 slags mel i vores bagels, og det gør vi for at få det, man kalder et kortere bid. Vi føler efterhånden, at vi har et rigtig godt produkt, men det har også taget lang tid. Inden vi overhovedet begyndte at sælge vores bagels, brugte vi jo cirka 2,5 år på at teste både opskrifter og fremgangsmåder. Og en ting, jeg har lært, det er, at fremgangsmåde er lige så vigtig, hvis ikke vigtigere, end selve opskriften. Og selv i de sidste 2,5 år, hvor vi har solgt vores bagels til jer, har vi jo justeret ugenligt for at gøre produktet bedre. Og det er faktisk først inden for de sidste halve år, at vi ikke piller mere ved det, fordi vi er så tilfredse med det, som vi er. Mange har en holdning til, hvad en bagel er, og hvad den skal smage af. Men for os er en bagel et brød, selvfølgelig med et hul i midten, med en luftig krumme og en sprød skorp. Men en ting er sikkert, det er, at livet er for kort til bake off, og ved friskbagte bagels, der kan man smage forskellen. Det allerfedeste ved at lave friskbagte bagels hver dag, det er jo, at det er kun fantasien, der sætter grænser for os. Men vi følger jo selvfølgelig efterspørgelsen, og lige nu er det cheddar og fuldkorns cheddar, everything og lidt plain. Men vi kan jo lave, hvad end vi lyster. Så der er ikke nogen tvivl om, at i fremtiden vil vi kigge på en masse nye varianter, såsom kanelrosin, måske blåbær, måske chokolade. Vi er ikke bange for fornyelse, og vi prøver egentlig hele tiden at forny os selv og nytænke de ting, som vi laver, om det er bagels, om det er vores cream cheese, dressing og whatever. Så det er derfor, at al feedback fra jer, det bliver taget imod med kysshånd. Vores vision for vores forretning er og har egentlig altid været, at vi vil lave det bedst mulige produkt til vores kunder. Og det er jo også derfor, at den største tilfredsstillelse for os, det er at se jer glade, se jer elske vores mad, og se al den positive respons, som vi får for det. Vi elsker det, vi laver, og vi er så taknemmelige for al den kærlighed, vi føler, vi får fra jer, vores dejlige kunder. Byens bedste kunder, uden tvivl. That's it, venner. Klokken er nu 08:25, og vi har lavet bagels til i dag, friskbagte, og vi har gjort bagels klar til i morgen.